Ja, vi er stadigvæk til Ice Horse Festival i Herning, og det er rigtig fint. Vi er nået frem til søndag, som jo er den store finaledag. Vi er ude i stallen, og der har vi mødt Hans Christian Løve og Christina Johansen, som begge to er her med deres egne heste og ride, og de har så også nogle af deres elever med, fordi de underviser nemlig både toprytter og også rytter, der bare gerne vil blive dygtige til at ride. Og 12 af dem er så med her i dag, og det er jo gået fuldstændig fantastisk. Du kan fortælle, Christina, hvordan er det gået med jer 12? Jamen, det er gået rigtig godt. De alle sammen har gode ridepræstationer. Vi har blandt andet bedste junior i T3, Amanda Fransen. Så har vi bedste ungrytter i T3, Sigrid Biskov Amstrup. Så har vi en fra vores COC Ladies hold, som er vores voksenhold. Mette Carlsen, der er blevet nummer 4 i T4. Og generelt har vi egentlig alle sammen vist nogle ordentligt godt rigt. Vi har også Sofie Tolgaard, der har vundet B-finalen her til morgen i 4-2. Og skal nu ride A-finalen, og så håber vi selvfølgelig, at det går rigtig godt. Så vi er meget stolte af vores ryttere. Nå, nu er I jo selv begge to gavle stævnerytter, og klarer jeg jo også, må man sige, rigtig, rigtig flot. Men når I så er afsted og har jeres børn, nogle elever med, altså er man så ikke lige så nervøs eller har sommerfugle i maven, når de skal på banen, som når I selv skal ind på sted? Jo, det er faktisk næsten værre at stå uden for banen, ja. Men selv at ride derinde. Så det er sådan 4 lange dage, hvad det angår med. Ja. Men når det er, at man... Jeg er spændt på deres vegne og ønsker, at de skal klare sig. Ja, for man kan jo også sige, at når de så vinder og klarer sig godt, så er det jo også altså, et skulderklap til jer. For der må også være noget ved jeres undervisning, der fungerer. Ja, det er jo også sådan. Nu skal I begge to ride A-finale i dag i T1. Og du skal ride på Tøfri, som står her. Det kan være, at vi kan få ham til at kigge ud, hvis vi beder ham helt op til. Han er nemlig rigtig, rigtig flot. Ja, der kommer han. Og er I spændte, er I nervøse, eller glæder I jer, eller er det sådan en kombination af det hele? Altså, vi glæder os rigtig meget. Altså, vi synes selv i går, vi leverede nogle rigtig gode resultater, og hesten var virkelig positiv og sjov, og det var sjovt at ride den stemning, der var der egentlig. Så tror jeg egentlig bare mest af alt, vi glæder os. Og så håber vi egentlig bare på at gøre så godt, vi kan. Det er jo stadigvæk tidligt for os på sæsonen. Ja. Men vi synes faktisk, vi er rigtig godt kørende, så vi glæder os til at vise det frem. Jeg ved godt, det er en meget svær balance, og det er måske også for omfattende at komme ind på i et lidt kort videointerview. Men der er også en balance mellem, hvor vigtigt er det at vinde i forhold til, at man jo også har en ridestil, en måde, man rider sin hest på, hvor man kan være. Og jeg tænker, det skal man jo ikke gøre på kompromis med til et stævne, bare for at vinde en rød rosé. Nej, altså vi har det sådan som sådan en filosofi i vores træning, i hvert fald, vi viser ikke mere end det, som vi kan hjemmefra. Sådan så det, vi tager ud eller beder hesten om at gøre her, det er ikke mere end det, som de er parat til at udføre for os. Så jeg plejer at sige, at det er lidt ligesom at smide nogle penge ind på en bankbog, og man hæver aldrig mere end det, man har på den skole. Det lyder rigtigt. Og egentlig kan man også sige, at man ikke rider over evne. For os der er det ikke så vigtigt at vinde, men egentlig bare at levere en præstation, vi er tilfredse med, og hvor vi tænker, at hesten også har haft en god oplevelse på banen. Det synes jeg er utrolig vigtigt. Ja, for man kan også komme til at ødelægge vores måneders arbejde. Det kan man nemlig. Ja. Og selvom det er en floskel, kan man sige, at man konkurrerer vel i virkeligheden eller med sig selv. Ja, det gør det. Ja. Og vi konkurrerer heller ikke med hinanden. Altså, vi hjælper hinanden og sparringspartner, men det er ikke sådan. Vi går ikke op i, hvem der vinder. Og derfor kan man måske godt drille hinanden. Det er der ingen tvivl om. Det skal man. Det skal man. Ja. Jeg vil sige tusind tak, og så har vi fået lov til at lave et interview med jer begge to, så I kan læse meget mere om Hans Christian og Christina i det næste nummer af E-magasinet. Det glæder jeg mig til.